Den er helt væk nu. Den er helt væk. Ja. Åh nej. Det er det, vi skal op og spørge om. Jeg skulle lige herop for at høre, hvad det koster at få en blive sejlet ud til en turtle spot. Hvor du har sådan en kraftig hud, når du siger sådan der. Ja, jeg har også lidt ondt i halsen. Det lyder så lidt som en kraftig hud, jeg synes sådan. Hvad hedder det så? Det ved jeg ikke. Anders han svømmer derud i går, der så han 5 skildpadder. Men jeg kunne bare lige tænke os, at ungerne også fik mulighed for at blive sejlet derud. Den ligger lige herude. Nu glemte jeg helt at filme, at jeg spurgte ham, selvfølgelig. Men han sagde, at det koster 300 pesos per person. Så nu må vi lige se, om det koster det samme heroppe. Det tror jeg, det gør. Vi går lige op og spørger heroppe. Hello. How much for a turtle trip? For boats going out to the turtle spot? Hello. Hello. What I can do for you, ma'am? I want to know the price if you want to go with boat to see the turtles. Okay, ma'am. 300 per person. Yes, okay. And then 150 for the mask, or Okay, like that. or we also pay for borrowing the mask. Yes. Okay, I'll be back. Thank you very much. Okay. Er det dejligt herude, Elias? Nu er jeg også ude at svømme. Mommy, sit here. Hold up. I see. I'm more. Ja, du er ombord på båden. I see. It's penguin. Kæmmer til båd. She's living here in the coral. You want to see? Vil du ned og se, Elias? Ja. Vil du ned og se fiskene? Med dykkerbriller på? Hvad har fundet her? Hvad har du set, Elias? En stor båd. Så er vi skildpadder. No. Er det herovre? Det er de andre både. Ej, det var fedt. Det var helt vildt. Altså, vi kunne røre ved den, hvis vi ville. Jeg blev nødt til at stande stille, fordi hun sådan hele tiden svømmede sammen med den. Fik vi set skildpadder. Og nogle store nogen, ikke Elias? Ja. Kæmpe store. Hey, look. Hey. Abab, see. Wow! Nice. Så er vi lige kommet tilbage fra, skildpaddedyk. Og så er det, de er herude, de er på vej ind. Så masser af skildpadder. Mega fedt. Jeg kan lige skal sige, det er billigt. Jeg var fuldstændig solbrændt, nu skal jeg ind i skyggen. 5 personer koster 170 kroner for en halv time skildpaddedyk. Det er også til at komme over. Jeg skal bare huske noget med solcreme, for satan, den er hot. Jeg har hørt dig sige det igen. Like and subscribe.